Hej, jeg hedder Jette Maxsten. Jeg er adjunkt på Act2Learn, og jeg har undervist alle jeres læringsvejledere på modulet didaktik. Udover modulet didaktik, så har en stor del af dem også nu gennemført modulet evaluering og evalueringskompetence, og en del er også nu i gang med modulet vejledning. Med videoen her skal jeg prøve at fortælle jer lidt om, hvad det er, læringsvejlederne kan bidrage med. Der er jo lagt op til, at skoleledelse det er noget, der bør være tæt på og bidrage til udvikling af undervisning og læring på alle niveauer i skolen, altså både i forhold til børnene, men også i forhold til de fagprofessionelle. Og det tænker jeg, at det er en opgave, som man som ledelse ikke kan overskue eller kan klare alene, men det er en opgave, hvor der er dele, man må delegere til nogle andre. Og her kan læringsvejlederne blandt andet komme med i spil i forhold til den faglige udvikling. Jeg vil prøve at beskrive læringsvejledernes rolle, sådan som jeg ser den, på 3 niveauer, og hvad det er, de kan bidrage med på de her 3 niveauer. Og her tænker jeg på, at de er på et overordnet, eller kan arbejde på et overordnet niveau sammen med jer i ledelsen, at de kan arbejde på teamniveau, og at de kan arbejde på individuelt niveau. Læringsvejledere de kan være sparring for jer i ledelsen, og så kan de arbejde som udøver af distribueret ledelse i arbejde med den målstyrede undervisning. På baggrund af deres kompetencer fra modulet om evaluering og evalueringskompetencer, så kan de på et informeret grundlag holde jer i ledelsen orienteret om den læringsmæssige progression, der sker på skolen. Både på det fagprofessionelle niveau og på elevniveau, sådan at I kan tage det med i betragtning i forhold til den udvikling, I vil sætte i værk eller vil arbejde videre med på jeres skole. Læringsvejlederne de kan også bidrage til jer med ny viden omkring didaktik og læring, sådan at I med den viden og med den viden, I har om jeres læringsprogression på skolen, kan inddrage det, så det afspejles i de mål og i de strategier, som I vil arbejde med på jeres skole. I forhold til den distribuerede ledelse, så kan jeres læringsvejleder fungere som en løftestang, kan man sige, for den faglige kvalitet. Og det kan de gøre netop i forhold til at vejlede i fagteams eller i klasseteams og i forhold til enkeltlærer og pædagoger, når det handler om den målstyrede undervisning. I forhold til teamsene, der kan læringsvejlederne medvirke til at styrke fagteamsenes og lærernes arbejde med at udvikle undervisningen. Det kan de gøre i form af nogle nye samtaler i de teams, de indgår i. Og de her samtaler kommer til i videre udstrækning og handler om didaktik og om undervisning, end det måske har gjort tidligere. Det kan de også gøre ved at reducere kompleksiteten for lærerne, for der sker rigtig mange nye ting i øjeblikket. Og de kan reducere kompleksiteten ved at formidle noget af den nye viden, ved at formidle metoder og teknologier, som lærerne kan inddrage i deres undervisning. Og de kan eventuelt også i den sammenhæng iværksætte nogle aktionslæringsforløb, hvor lærerne fordyber sig i at arbejde med den nye viden. De kan også give supervision og sparring, blandt andet på baggrund af microteaching. Og noget af det, der er vigtigt i den sammenhæng, det er også at fastholde samtalen omkring didaktik, når de arbejder med analysen og refleksionen af de videofilm, som lærerne og pædagogerne har optaget. Læringsvejlederne kan også støtte på individuelt niveau i forhold til lærere og pædagoger, når det handler om arbejde med at formulere de konkrete læringsmål, og når det handler om at omsætte de her læringsmål, både når det handler om planlægning og når det handler om gennemførelse af undervisningen. Det handler om blandt andet at arbejde med nye elevaktiverende undervisningsformer, og det handler også om, hvordan er det, at evaluering bliver inddraget hele tiden, både formativt og summativt undervejs i arbejdet. Så læringsvejlederne kan altså arbejde ligesom, kan man sige, på et dobbelt niveau eller med et dobbelt mål. På den ene side kan de støtte lærerne og pædagogerne i at udvikle undervisningen på fagområderne,
Og på den anden side, så kan de sammen med jer udvikle fagprofessionaliteten generelt ved at øge og ved at professionalisere hele tiden arbejdet med målsætning og med gennemførelse af elevaktiverende undervisningsaktiviteter. Ved at udvikle nogle af de analytiske kompetencer og refleksioner, som man kan have i lærerteamsene, alt sammen for i sidste ende at øge elevernes læringsudbytte. Held og lykke med det videre arbejde.